Jeg bruger Google. Selv min Jeg glæder nuke. mig til, når vi får en fanbase fyldt med dumme mennesker. Hey guys. Det skal være på section med sig selv. Guys, hvor lang tid har vi spillet? Vi har spillet i Halvtime. 42 40 minutter. Okay, var det ikke en tøj? Skal vi lave en speedrun, og så en 42 minutter senere? Jeg er fandt, hvad hedder de der ting igen, hvor det er sådan en lang tingisk, en hul i? En ting igen, der er lang tingisk. Okay. Den der hul i jorden. God beskrivelse. Hul i jorden? Hul. Ja. Hul i jorden? Det er en hul i jorden. Nej, hedder det ikke ravine? Nej, det gør det ikke. Jo. Er det hul ikke, i jorden? Ja, det er en ravine, er det ikke? Jeg håber, du har optaget det her. Det har jeg. A few moments later. Okay. Det er ravine. Det hedder en ravine. En hul på jorden. Oh, wow. Og jeg skrev det rigtigt. Jeg skrev det rigtigt. Jeg troede, fordi jeg skrev det som ravine, og jeg var sådan, er det rigtigt? Men ja, jeg havde det ret. Okay, nu har jeg fundet en mineshaft. Hvad synes du på hul på jorden? Hul på jorden med lidt hul, og så en kæmpe hul. Oh my god. Du er ondt i mere. Hvad sker der? Er det Queer Joshua eller en ko? Hvad kigger du på? Jeg er lige ved siden af dig. Hej. Okay, hvad er jeres status? Lonely. Okay. Hvad med jer andre? Okay. Det var ikke det, jeg mente. Det var ikke det, jeg mente. Are you sure? Are you sure? I'm pretty sure. Det er fordi, jeg søgte noget på nettet. En hul på jorden, eller? Nå, nej. Oh, du, du, du! Skud, du, du! Hit you with the du, du, du! Hallo, kom lige ned her. Hjælp nogen. Seriøst, hvis jeg kommer med dig, så dør jeg, så jeg kommer med. Ja, kom. A few moments later. Okay. In the world. A very good start. I like that. If there was not a spider. Er det ikke hardcore det her? Jeg er i gang med at dø en spider, ærligt. Nej, det er normal. Er det her ikke hardcore, ærligt? Det er normal det her, hvad siger jeg? Hvor mange liv har de nu? Det er det, jeg siger, er det ikke hardcore? Nej, det er normal. Jeg mener, det er svært det her. Det er hard, du har lagt nogle settings på hard, jeg mener. Der stod normal. Nej, det gør der ikke. Nej, det gør. Det nej bare. Redstone? Something we need. Nej, it's useless. Yeah. Like me. Vi har brug for at lave trapper til det her, så det er nemmere at dø. Nej, det behøver vi ikke. Spille tid. Okay, det er rigtigt. Vi skal... Det er bare... Det random spiller tid. Ja. Vi har en hjem. Ja, vores base. Nå, okay. Men ikke hus, fordi det spiller tid. Vi laver den bare ud af jord. Virkelig organized. Okay, hvor er det her? Det spiller tid. Ja. First. Oh, he left the game.
So thank you for watching, and we'll see you next time. Outro.